it. One. Klart vi med i straf. Snart på gang går jeg op. Nej, nej, ro. Du er lidt besplatselig. Jo, der sagde jeg. Så er det bare. Sådan det. Nå, du kunne smide dig ikke forlæt. Han er helt for lige. Hvor er helt for lige, hvor? Hør mig lidt derinde for du. Sæt dit fæst om det. Wow, så der er nu magt. Ik weet niet waarom ik mijn sport ben uitgesteld. Hou het dan maken, joh. Hoort die sport ben ik nog? Nee, ze hebben vier gewonnen. Ja, nee, die had ik. Die had ik. Vier uur, dat is toch ongemaakt. Ruiven, neem een snop. Ja.